Mas aí você é o Chu! Nej, så rakt på er streck. Ja, det er streck. Ja. Men det er streck med nogen. Jeg kan ikke vide, at jeg lopper og kigger, vel? Det er lo. Hvem er lamim? Hvem er lamim? Den bruger. Rigtig snipes end den mor, vel? Ja, rigtig det er sådan. Hvor meget mere? Hvor der er jeg, hvor der er meget af market. Kan jeg gamle jeg, hvor er streck på dem? Karasli? Okay. Player kicked. קיבלתי פלייר קיקט. אני ציירתי את הכל.